Der er blod i lokummet. Har du måske nogensinde prøvet at skide blod? Hvad fanden? Sidder der skider i nu? Satan. Hvad fanden? Siden hvornår lortehunden begyndte at tage nervemedicin, hva'? Det er altså mine piller, Frank. Ronny! Hvis du kommer ud fra det lokum, inden jeg har talt til tre, så hedder jeg kraften med dine piller, jeg gør. 1, 2, 3. Anders, det nytter ikke at ligne en drengerøv, når vi går på. Er der med? Så træk kinderne ind og se lidt ro ud, ikke?